små, det er lige ved at være der. Og starten er gået til EDB-gruppen Dansk Derby 1996. Og de 17 næste kommer bragende op her langs publikum første gang. Det er den indvendigt startende kompositag, der er gået til klar føring. I yderbanen har vi King Ferdinand helt ude, og lige efter kompositag har vi Just a Friend og Nova Knight, Pole Position, Ten for Cable langt fremme udvendigt i banen, kompositag. Først ind i tribunesvinget, så Just a Friend, Ten for Cable, Nova Knight, Pole Position, Palatal, King Ferdinand langt ude i banen, indvendigt i banen, Comedia, Marie-Frederik Raffles, King of Sweden, American Boy, Lady Salvana, Lost and Found tredje sidst, Miss O'Hara er sidst, Prospect Sofia næst sidst. Men det er fortsat kompositag. Kompositag fører med en godt to længder til Just a Friend. På tredje plads er det Nova Knight i inderbanen. Pole Position ligger fjerde, derefter Palatal udvendigt i banen. Så King of Ferdinand, King Ferdinand. Og rundt over ved Dyrsparken fortsat kompositag. Og Tent for Cable på anden plads, to hopperfører, der er blevet her. Nova Knight er tredje indvendigt i banen, så er det Palatal. Pole Position, Malufra, Eco Raffles. Stadig kompositag, men nu bliver det vanskeligere foran. Tent for Cable er faldet helt ned som sidste hest. Kompositag er i spidsen. Men så er der angreb ude i banen allerede, der kommer King of Sweden godt frem med Lyfra, er der i inderbanen, Lost and Found vil nok være at finde lidt vej op her sammen med Just a Friend. Palatal er vel fremme midt i banen, i yderbanen er der med Lyfra i angreb, indvendigt forsøger Just a Friend, Eco Raffles kommer godt, men det er med Lyfra her udvendigt, med Lyfra og Oldopal, Lost and Found er lost, tror jeg. Oldopal eller Malufra? Nu siger jeg Oldopal, jeg mener Palatal. Palatal, Malufra. Derefter American Boy på tredje pladsen foran Lost and Found. Et spændende opløb her i EDB-gruppen Dansk Derby 1996, hvor jeg tror, at Palatal og Frederik Johansson får bjerget sig hjem foran Malufra og Kim Andersen. Et løb, hvor det var kompositag fra træner Flemming Poulsen, der tog slæbet, hvorefter Palatal ligeledes trænet af Flemming Poulsen kunne gå til angreb, og det er Palatal i den hvide farve med den grønne hue, og så er det udvendigt for Palatal med Lyfra og Kim Andersen, der går til angreb. Bagved ser vi Eco Raffles, og vi ser American Boy, og helt indvendigt er det Lost and Found. Men det er Palatal, der slår med Lyfra her i EDB-gruppen Dansk Derby, og mon ikke det er American Boy, program nummer 15, der går op og får tredjepladsen. Men en fantastisk flot sejr her til program nummer 10, Palatal og Frederik Johansson. Palatal, som bliver ejet af Composite APS og Stal Mosehøj, og altså trænes af Flemming Poulsen i Nordsjælland. Flemming Poulsen har oprindeligt haft trænerkvarter på Fyns Vedløbsbane, men er for en del år siden flyttet her til Klampenborg. Og der er glæde i vindercirklen. Men foreløbig de tre første heste gennem mål, altså 10, 5, 15.
De øvrige placeringer må vi få lidt senere. Men vi havde i hvert fald heste som Eagle Raffles helt med deroppe også. Vi har her palatal på vej tilbage mod vindercirklen med svenske Fredrik Johansson i sadlen. Vi hører nu, at det var program nummer 3, Just a Friend, der kom ind på 4. plads. Ja, det er altså Flemming Poulsen trænet palatal, ejet af Composite APS, og Stan Mosehøj, som blev af med sejren i EDB-gruppen Dansk Derby 1996. Og Erik Olsen, medejer af palatal, hvordan føles det? Det er din første derby-sejr. Ja, jeg håber ikke, det bliver den sidste, men det er en fantastisk oplevelse. Det er ubeskriveligt. Jeg ved, at det har været en, hvad skal vi sige, en uge fyldt med bekymringer. Ja, i morgengaloppen mandag fik den jo et lille slag på det ene forben, og vi var lidt bange for, at det var slemt, men en scanning viste heldigvis, at der ikke var sket noget alvorligt. Så det så vi også, det gik jo i dag. Hvornår troede du på, at sejren den var hjemme? Ah, 150 meter før mål. Ikke før. Så var du sikker på, at der var ikke nogen, der kom forbi? Det er helt sikkert, ja. Rigtig hjælp til at lykke med sejren, Erik. Ja, tak. Thank you.
Ha, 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 ha.